Morning, love. Sleep much? Thanks. I really appreciate you coming over last night. I really needed the company. Of course. We're always here for you, lad. Aye, aye. Have you seen it yet? Seen what? Hello. Reports came in earlier today with images emerging this morning of Hunter wearing a Real Madrid shirt. This adds fuel to the fire. That is not what happened. Oh, don't worry. This kind of stuff's normal. It's all part of the transfer merry-go-round. Normal? Seems to me like things are getting out of control here. Still no official offer. All the big clubs take the transfers down to the wire. I'm meeting the guy tonight. Should be done and dusted by the AM. Just keep the faith, yeah? Yeah, well, I hope you've got Alex's best interests at heart. Come on, Grandad. We're not here again, are we? Yeah. When has Michael ever let us down? Det her, den der trøje, det var sgu da fra den der sæsonoptakt, da vi byttede med Ronaldo. Pff. Vi prøver lige at gå ind her i færdigheder og kigge en gang. Sådan, vi kan allerede låse op for noget. Vi har 8 tilgængelige færdighedspoint. Så prøver at se, hvad der her herovre. Kreatør. Jeg prøver at låse op for den. Vi opgraderer den her, der hedder finesseskud. Forbedrer din inderside effektivitet foran mål. Den tager vi, den koster kun en. Så opgraderer vi også lige den her, der hedder skruet aflevering. Giver dine afleveringer og stikninger lidt skru, når det behøves. Den tager vi. Jeg ved ikke, jeg tror faktisk, at jeg skal opgradere alle for at komme videre til den næste. Til den næste. Til den næste. Det kan selvfølgelig godt være, at det bare er den der, vi skal opgradere for at komme ned. Flugtninger, skal vi prøve at opgradere den? Koster 3 point. Ja, vi vælger bare at opgradere den. Sådan der, ja. Nu kan vi så opgradere den her stående tackling. Alright. Vi venter lige til vi får tjent nogle flere point. Jeg regner med, det næste vi skal have, det er træning. Nu kan jeg se, at den er gået på 77 TOT, men det er jo nok fordi vi har opgraderet noget derinde. Vi har også unlocket for noget nyt ind i tilpasning. Det kan vi kigge på efter vi har klaret det næste. Lad os lige se, om vi har læst alt, hvad der er at læse i det her social. Jeg kan forsikre vores fans om, at vi altid prøver at beholde vores bedste spillere, men at vi har en handleplan klar, hvis nødvendigt. Det er jo nok, hvor de snakker lidt om mig og Real Madrid. Jeg har måske nogle store nyheder om min fremtid. Nå, og så Daniel Williams, han har også planer for sin fremtid. Det var da dejligt for ham. Åh, okay, på den måde. John Cross skriver, jeg har hørt, at Liverpool vil erstatte Alex Hunter med en spiller fra The Championship. Så det er simpelthen Williams, at de vil erstatte mig med, hvis jeg ryger afsted. Det er sgu da mega fedt, hvordan det hele fungerer. Jeg håber, du scorer i dag, Alex Hunter, målkonge. Jeg ved ikke, skal vi spille kamp nu? Eller hvad? Vi prøver lige at fortsætte. Nej, vi skal simpelthen træne. Så det første, det er simpelthen en simpel, flad aflevering. Det burde vi kunne finde ud af. Eller hvad? Prøv at se her. Så kan vi bare lade være med at ramme den der ting der i midten. Ej! Hvad sker der, mand? Hvordan skal man gøre det? Prøv lige igen. Sådan. Much better. Okay, det var ikke... Okay, det talte alligevel, selvom vi gik ud for den her firkant. Og nå. Nå, jo, fik point alligevel. Sådan. Ja. Bonuspoint. Hvad får vi? En fremragende? Nice. Det jeg sgu ikke regne med. Men vi fortsætter bare. Det var nemt nok, egentlig. Det her, det er også flade afleveringer med en mand i midten. Så må jeg prøve at se, hvad det er for noget. Alright, vi skal simpelthen bare aflevere til hinanden. Ja. Sådan der. Hov, det var ikke meningen. Du skulle aflevere til ham, for fuck's sake. Det har jeg så oplevet tit i FIFA, at den er ikke lige afleveret til dem, man vil have. Sådan. Much better. Det kan være, det er bare mig, der har det problem. Nej, så fik jeg den. Det her, det har jeg på fornemmelsen. Jeg kommer til at skulle prøve et par gange. Men nu må jeg se, det går okay nu. Lige nu i hvert fald 7-9-13, som man siger. Sådan. Nå!
Fuck, han var tæt på at få den der. Tilbage, tilbage og tilbage. Sådan. Ja, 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 ja. Sådan. Nej, så fik han den. Dang it. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror, vi skal klare den her igen. Come on, come on, we can do it. We can do it, nej. Godt gået. Vi prøver igen. Nå, sidste gang jeg kan prøve, jeg har fået den første, som vi så, det var godt gået, og så har jeg fået to af dem her, kæmpe hårdere, kæmpe hårdere. Det her, det er så åbenbart svært for mig at gøre. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er det. Sådan, så fik jeg en godt gået. Det bliver ikke bedre end det. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er så svær for mig. Det, nå, sådan det. En fremragende og en godt gået, det vil... Det er vel godkendt. Vi prøver at gå ned i tilpasning og se de nye ting, vi har fået. Fordi det er sådan noget, det synes jeg, det er skideskægt at lægge mærke til. Lad os se. Den der gråt mønster. Kedelig. Den tager vi ikke på. Lad os se den i udseende. Hvad har vi fået her? Vi har fundet den der, en ørn. På venstre hals. Venstre hals simpelthen. Hov, der var en mere åbenbart. Så lige se, hvad det er for en. Det var den der. Mom. Den kan jeg så godt lide. Nu skal jeg lige se. Det er den der, vi har. Vi tager så lige den her mom. Fordi mom, hun betyder så meget. Det gør hun. Så den tager vi. Og så er det stadig på britisk måde. Mum. Støvler, der har vi fået to nye. Jeg synes stadigvæk, vi beholder dem, vi har på. Ja, det er sådan nogle mørkegrønne. Det er en par i hvert fald. Og det andet par, det er jo dem her. Ej, de er egentlig også fede. Viper pakke af det deres Ace. Okay, vi beholder dem på, vi har. Så går vi tilbage, og så trykker vi. Fortsæt. Liverpool. Og det er kamp i dag. Hjemmekamp mod Crystal Palace. Og Coutinho, han ryster på hovedet der også. You want to grab yourself a bit of blood? I'm on a bench. Gaffer doesn't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Damn, frankly, man. I'm inclined to agree. Boss, my head's fine, trust me. Personally, I hope you stay, lad. Mistet koncentration. Vi scorede sgu da mange mål i sidste kamp. Og så Coutinho ryster på hovedet deres. Han skulle snakke. Han skulle snakke. Med hans Barcelona-ryg der. Alright, så vi sidder altså på bænken. Sturridge, han starter inden. Altså, det synes jeg også, det er godt nok til at starte med, at vi kan erstatte Sturridge normalt i startopstillingen. Men vi prøver at spille som Hunter, og så kan vide, om vi kommer nok ind på et tidspunkt efter 60-70 minutter. Det er jeg sikker på, vi gør. Så vi prøver altså at fortsætte, og jeg tror ikke, at Sturridge han kan klare ærterne, så vi kommer nok ind på et tidspunkt. Shit, man, de buer af mig. Det er synd for Hunter. Det er jo bare rygter. Han er ked af det, Hunter. Det er synd. Nej! Så starter Crystal Palace lige med at score. Ja, det er nok, fordi vi skal ind og klare hjerterne. Eller i hvert fald prøve på det. 2-0. Jamen for fuck. Ja, så er det anden halvleg nu, og så kommer jeg vel ind. Nej. Og så 3-0 til Crystal Palace. Altså, det holder jo fint nok. Liverpool, de plejer også at være dårlige mod de små hold. Desværre. Alright, Hunter, it's time. Here's your chance to win them back, lad. Bagud med 3. Glem dem. Ej, det er stadig min klub. Den tager vi. This is still my club. It's only because they don't want to see you go, lad. Ja, det ved jeg godt.
Det er derfor, de buer. Alright. Bagud med 3 mål. Og jeg kan vide, hvor mange minutter, der er gået. Imponerer træneren 6,0. Reducerer føringen. Scorer 1 mål. Eller scorer det næste mål. Undgå chokresultatet. Vind kampen. Vind kampen. Skulle ikke lige score 4 mål. Shit, de buer, mand. Jeg skal ikke lade det gå på. Jeg skal nok klare det her. Ej, allerede. Det var kraftedeme med hurtigt. Shit, mand. Coutinho til 1-3. Altså, der er nogle gange, hvor jeg tænker sådan, at de har gjort et eller andet til gameplayet for at... Altså, for at man skal vinde, eller for at man skal få et bestemt resultat. Men i hvert fald 1-3 mod Coutinho. Se om vi kan gøre noget videre på det her resultat. Og ja, de buer af mig selv, når jeg har bolden, mand. Yeah. Så er det Crystal Palace med en mulighed. Nej! Hjørnespark. For satan, der var helt åben derinde. Okay, lad os se. Væk med den her bold. Skal ind og score. Godt taget, min Ole. Kom nu, we can do it, we can do it. Kom nu. Kom nu, jeg skal have den. Kom nu. Nej! Ja. Sådan der, Hunter. Det er så vigtigt. Det er så fucking vigtigt, det der. De jubler. Samtidig med de buer. Det er interessant, det har jeg sgu ikke hørt for. Og sådan, yeah, boo. Det var et okay mål, det var det. Lige vende rundt på en 5 kroner der. Jeg skulle til at sige, lige vende rundt på en 5 kroner seddel. Og Liverpool har åbenbart fået et rødt kort. Det har jeg ikke lagt mærke til. Hvornår fanden er det sket? Det må være sket, før jeg er kommet ind. Så er der en kæmpe stor mulighed til Crystal Palace. Heldigvis. Så redder, hvem var det? En af vores spillere. Så ikke lige, hvem det var. Så altså hjørnespark til Crystal Palace. Den skal bare væk, den her bold. Den skal væk. Hui, godt reddet. For Sevens, mand. Ej, der var offside. Jeg æder med mig godt reddet. Man ikke går ud, hvem kommer ind? Det gør Salah. 3 minutter igen. Det tegner ikke alt for godt. Jeg tror desværre, vi taber den her kamp, men altså... Et plus. Vi skal lige høre, hvordan der er man of match. Hey, det er mig, der er man of the match. Og så buer de hjemme også. Nå, men jeg tror desværre, det er en tabt sag, det her. En lost case. Desværre, vi taber kampen, ser det ud til. Men som sagt, eller som jeg skulle til at sige, vi scorede et mål. Lad os se, hvad vi kan gøre her til sidst. Kom nu. Hunter! Yes! What? Hunter! 3-3. Ligesom jeg sidder og snakker om, vi har tabt kampen. Undskyld, jeg råber. Men det er stort, det her. Så ud til at være en yderside-scoring. Ja. Så kampen slutter. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg tror, kampen slutter 3-3. 2 scoringer, Alexander. Vi kom ind efter 50 minutter eller sådan noget. Så, sidste chance til Mané. Nej! Jeg skulle have skudt lige med det samme. Hvad sker der? Så. Nej, desværre. Forbi mål. Vi kunne simpelthen have vundet kampen. Desværre holdt jeg i bolden, i stedet for at score. Eller bare skyde, hedder det. Men 2 mål af Hunter, og 1 af Coutinho. Kampen minder altså 3-3. Præstation. Imponerer træneren. Der fik jeg 9,6. Hvad? Reducerer føringen. Skår det næste mål. Jeg skår sgu da 2. Jeg forstår ikke lige, hvorfor det er, at den siger, at jeg har failet på det her. Reducerer føringen. Den siger, at jeg ikke har scoret nogen mål. Jeg skår sgu da 2.
Alex, unbelievable game. The manager leaves you out of the starting lineup at the last minute. You watch the team go three down and get a man sent off. You were even booed by your own supporters when you came on. And then you somehow inspire that incredible comeback. How are you feeling right now? Okay, så comebacket, det er blevet talt med. Fedt. Personlighed, jamen det ved jeg godt, det her. Hissy, flere følgere, men det går nedad for træneren. Balanceret, det er sådan, ja, ligesom det står, balanceret. Kølig, går ned på følgere, men ros fra træneren. Så vi fortsætter. Jeg er tilfreds med at lukke munden på de fans, der buede af mig. Jeg vil gerne vende kampen for fansene. Jeg er glad for, at vi fik point. Jeg tror, jeg tager den der. Buzzing. You know, I really wanted to turn the match around for these supporters, and I think I managed to do that. Hopefully today will be something good for them to remember me by. Does that mean this was your last game for the club? We'll have to wait and see, but I think all the negotiations are going pretty well. If it does happen, it'd be great going out on a high like today. Thanks for your time, Alex. No problem, man. Shit. Altså, det er fedt nok med Real Madrid alt muligt, men jeg ved faktisk, altså, det kan da godt være, jeg tænker sådan lidt, at jeg vil hellere spille for Liverpool end Real Madrid, fordi jeg er fan af Liverpool, så I don't know. Nu må vi se, hvad der sker. Målscorings bonus, ja, det hele ser godt ud. Indtjening, 948.000, og vi var indskifter, så det er perfekt. 442.000 følgere, eller 438.000 følgere står der så ude siden. Jeg havde haft spillet lukket ned på et eller andet tidspunkt, og da jeg åbnede spillet igen, så ind i de her færdigheder, der var det hele tikket af. Så jeg kunne ikke huske, hvilke færdigheder vi havde valgt herinde, så jeg valgte bare dem her. Men jeg tror, vi valgte nogle andre. Altså, jeg ved i hvert fald, at vi valgte den her, men jeg tror ikke, vi valgte den her korte aflevering, det gjorde vi. Vi valgte den her skruede aflevering. Det er jeg sikker på, vi gjorde. Fordi jeg mener, vi havde to færdighedspoint, da vi gik ud af det igen, men nu har vi kun et. Men det er okay. Catherine Hunter skriver, flot mål i dag, Alex. Eller, flot dø mål. Uinspireret resultat. Liverpool måtte nøjes med uafgjort. Alex Hunter er nødt til at genfinde magien fra sidste sæson hurtigt. Jamen det er jo svært at gøre noget, når jeg sidder på bænken, for fuck's sake. Alex Hunter smilede ikke engang, da han scorede det mål. Som et postbud, der bringer posten ud, udfører han blot sit job. Ja, det var det, Balotelli han sagde. Han blev kritiseret for, at han ikke fejrede, når han scorede. Og så sagde han, at postbud fejrer jo heller ikke, når han leverer sit post ud. Chris Wheatley skriver, jeg tror, at vi alle længtes efter at se Alex Hunter blive den stjerne, som vi alle ved, han kan blive. Lad os se, om han tager skridtet i dag. Vi prøver at fortsætte til Liverpool, og vi skal træne i dag. Dagens fokus, det er basale frispark og flugter forsøg. Så altså det første, det er basale frispark. Lad os se, om vi kan finde ud af det. Det burde vi jo kunne finde ud af, men og se her. Prøv lige at rette den lidt til. Sådan der. Gælder lige om at prøve. Shit. Kan jeg så godt gøre bedre det her? Sådan. Eller hvad? Ja, jeg ramte begge to. Nice. Prøver vi lige igen her. Sådan. Se om vi kan ramme begge to. Det kunne vi ikke. Vi kunne ramme ingen af dem. Se her igen. Sådan. Den var lidt for høj, er den ikke? Ej, lige i midten, mand. Prøv igen her. Sådan. Den er lidt for langt ud til siden, den der. Nej, det var den ikke. Fremragende allerede. Nice. Det kan jeg godt finde ud af, det her. Og jeg rammer da begge to. Prøv at ramme dem derhen nu. Sådan. Jeg tror, den er for langt ud til siden. Det var den ikke. Fucking perfekt, det her. Hvad med nu? Den sniger sig lige over de der ting. Her. Ramt begge to igen. Det går sgu da godt, det her. Den kunne jeg da godt finde ud af. Sådan der. Fremragende med 15.444 point. Den tror jeg ikke, vi prøver igen. Jeg tror, vi siger, det går klaret. Flugt og forsøg. Alright, det vil sige, at måske bolden den bare bliver skudt ind til mig, og så skal jeg bare skyde og ramme så præcist som muligt. Vi prøver. Burde jeg kunne klare? Sådan. Ja.
Okay. Sådan. Ja, okay. Skal lige se. Burde kunne gøre det bedre. Nej, overmål. Det er fordi, jeg vil gerne ramme nogle af de der... Nej, stolpen. Jeg vil gerne ramme de der mål. Stolpen igen, eller overlæggeren. Hvad her? Ramte det mål. Det her, det kan godt være, det bliver en dem, vi skal prøve igen. Ah, stolpen. Så jeg er bedre til at ramme stolpen, end sådan der. En mål. Nej, det var altså heller ikke den her gang. Se, sådan. Vi fik en fremragende med 10.504 point, så det er også godkendt. Det er godkendt hver gang, det er fremragende, så er det lige meget, hvad pointene siger. Blimey, Hunter, you ate something different this morning. You were a monster out there. The rest of you, be like Hunter. That's it for today. Fuck, hvor fedt. Det er fordi, jeg spiser øllebrød. Det gør mig så stærk.